I takt med, at jeg havde lavet min præsentationsportfolio, har jeg valgt at tage den her didaktiske Hip og Him og Hippes didaktiske model med, hvor jeg synes, det illustrerer det her med læring, og det ligesom viderefører det lidt, og det er ligesom det, man kan tage højde for. Som I kan se her, så er der en læringsforudsætninger, som er det er jo hele barnet, der drejer sig om det her læring og udvikling. Så når vi snakker forudsætninger, så er det som barnet har gjort sig af færdigheder. Altså det for eksempel har det lært at gå, har det lært at tale, har det dit, har det den. Det skal man som voksen rollemodel tage højde for. Det kan for eksempel være ressourcer, interesser og baggrund. Rammefaktorer, som I kan se her. Det er de givne forhold, som begrænser eller gør læring mulighed for barnet, eller gør læring mulig for barnet. Begrænser det kan være, hvis man ikke har begrænsninger, kan være, hvis man ikke har de nødvendige lokaler, udstyr, hjælpemidler osv. Men det, der godt kan gøre, så at man øger det her, det er for eksempel, at man har de her hjælpemidler osv., der skal bruges, men også, at man har et eller andet samarbejde internt. Eller også eksternt, for eksempel, hvis man har et eller andet, hvis man skal ud og se et eller andet, som børnene skal lære. Yes. Og mål. Står det der. Det er her, hvor man ligesom ser hensigten med læring, eller det man kalder udbyttet, hvor man skal så sige, at barnet skal have givet en eller anden aktivitet eller læring. For at kunne, for eksempel det at gå, hvor den voksne spløtter benene, og viser, hvordan man ligesom går. Ja, det kan være følelsesmæssigt, og det kan være holdningsbrede mål. De er dog lidt svære at hvad skal man sige, kategorisere. Og læreprocessen, selve indholdet, det her man snakker om, hvordan indholdet er, hvordan det skal foregå, hvordan der skal bestemme det. Der er 3 forskellige kategorier. Det er medbestemmelse, hvor man ligesom lægger vægt på det her med samarbejde og aktiv deltagelse, altså hvor barnet selv får indflydelse for den læreproces. Oplevelsesorientering, det er, hvor barnet skal have mulighed for at få lidt, så skal man sige, førstehåndserfaring, hvor de ligesom får det at mærke og føle. Og så det her med sammenhæng. Der er det førstehåndserfaring, som giver den her virkelighedsfornemmelse eller virkelighedsopfattelse. Yes, indholdet. Målet hænger sammen med indholdet her. Det er, hvor man taler om, hvad gør man, og hvordan er læringen valgt og tilrettelagt. Yes. Vurderingen, det siger lidt sig selv, men her har vi ligesom taget stilling til, om hvordan barnet har taget den her pågældende læring, eller hvordan den måske vil kunne ændre noget, så det passer bedre til det her, eller til læringen, og den voksnes rolle. Og i det hele taget, så man har den der refleksion om, hvordan man gjorde det godt, og hvad man gjorde dårligt. Yes. Og så er lidt omkring det her med, at de overlapper lidt hinanden. Hvis man flytter indhold, så kan det være, at det flytter nogle mål. Hvis man har nogle læringsforudsætninger, som er flyttet, så er man nødt til at ændre indholdet, fordi det skal passe til den pågældende. Og så videre, så videre, så videre. Hvis nu der ikke er det, man skal bruge i rammefaktorerne, så ændrer det jo alt sammen, hvad man kan opnå. Yes. Og til sidst, så kan man jo lave sådan en vurdering på, hvordan og hvorledes hænger det her sammen. Om det fungerede godt, eller man skulle måske tage nogle andre initiativer.